Det her overvågningskamera er fra en kinesisk producent. Dem er der hundredvis af i hovedstadsområdet. Alene her på Rådhuset på Frederiksberg er der 15 af dem. Der er en risiko for, at de kan følge med i, hvad der foregår i vores lokale demokrati derinde. For myndigheder og eksperter slår fast, at de kinesiske efterretningstjenester potentielt kan kigge med på overvågningen. Og det udgør en mulig sikkerhedsrisiko. The most worrying part is you don't know what they can do with this data. For Andrew Chan kan kameraerne have store konsekvenser. They can use these surveillance cameras as evidence of me violating their laws. I videoen gennemgår jeg det mulige omfang af kinesisk overvågning. Tak fordi du ser med og abonnerer på vores kanal. If they want to find out who I am and where I work, where I study or live, I think they can easily find out. Andrew Chan er bekymret for kinesiske overvågningskameraer. I try to be careful when I go outside with other people. Han er en af dem, som de kinesiske myndigheder potentielt kunne være interesseret i at overvåge, når han bevæger sig rundt i København. I don't want to add extra data for the Chinese government to arrest me. Jeg vender tilbage til hvorfor. Først skal du høre, hvordan de her kameraer kan være et problem. PET har i december 2021 fundet sårbarheder i kameraer fra de kinesiske producenter Hikvision og Dahua. Grunden til, at man hiver de her producenter ud, er jo fordi, der er sådan en særlig begrundet mistanke om, at der kan være noget samarbejde med den kinesiske stat. Kinesiske virksomheder har pligt til at udlevere materiale til efterretningstjenester i Kina, hvis de kinesiske myndigheder kræver det. Derfor anbefaler PET, at man helst undgår kinesisk overvågningsudstyr, der er på internettet. Hvis man har adgang til flere kameraer, og man bruger det til ansigtsgenkendelse, så kan man se, hvor folk har været henne på bestemte tidspunkter, hvem det er, folk har opholdt sig sammen med, eller hvem man har gået sammen med, eller kørt sammen med. Ifølge flere medier er kameraerne blevet brugt til at overvåge og bruge ansigtsgenkendelse af uigurer og andre muslimske minoriteter i Kina, som er tilbageholdt i lejre. I USA advarer man om brugen af kameraerne, der er blevet blacklistet og helt forbudt for udvalgte institutioner at købe. I maj 2021 kunne det statslige italienske Rai TV afsløre, at producenten Hikvision har sendt data fra Italien til en kinesisk IP-adresse. So this is actually quite recent. Andrew Chan er fra Hongkong og har demonstreret for frigørelse fra Kina. 五大訴求缺一不可，光復香港時代革命。 Men det vil han ikke længere. Now we know that there's cameras around. I don't think I can organize any projects anymore because people are not able to join. For i 2020 indførte den kinesiske regering en ny national sikkerhedslov i Hongkong, der blandt andet forbyder aktiviteter, som taler for en løsrivelse fra Kina, og giver mulighed for at straffe overtrædelse af loven med fængsel på op til livstid. Loven gælder alle, der opholder sig i Hongkong, hvor flere er blevet anholdt. This is why I'm not planning to go back in the near future. They can use the data from the cameras as a evidence, put it on the court, so they can prosecute me and they can have higher chance to put me into longer sentences because I'm not only protesting, I'm also maybe doing some lobbying or doing interviews right now. Mens vi laver den her video, hænger der stadig 15 kinesisk producerede kameraer herinde på Frederiksberg Rådhus. Der er en risiko for, at de kan følge med i, hvad der foregår i vores lokale demokrati derinde. I hele Frederiksberg Kommune er der tæt på 300 kameraer fra enten Hikvision eller Dahua. Men i april 2022 er Frederiksberg-politikerne i gang med at få dem fjernet. DR kunne i juli 2021 fortælle, at København, Gladsaxe, Gentofte og Roskilde kommuner har overvågningskameraer fra en eller begge kinesiske producenter. Samme sommer viste Politikken, at der i hvert fald var 366 i København. Jeg vil gerne have spurgt Københavns Kommune, om der er færre eller flere kameraer her et år senere. Men det har ikke været muligt for dem at lave opgørelsen igen inden for deadline. Hvor mange kinesisk producerede overvågningskameraer der er i alt i Danmark, er der ikke noget overblik over, mens vi laver den her video. I Rigspolitiet og politikkredsene er der ca. 160, men i starten af 2022 er politiet ved at lave en nærmere kortlægning. TV2 Øst har fundet frem til 700 kinesiske kameraer på store dele af Sjælland. You have things worth stealing here, don't forget that. I april 2022 viste de, at kameraerne blandt andet hænger på biblioteker, havne og motorveje. Cybertruslen fra det, man kan kalde spionage eller cyberspionage mod Danmark er meget høj.
Og der er det selvfølgelig også interessant, hvis man kan få adgang til informationer fra kameraer. Why can you stand here and talk to us in public? To me, it's actually okay because I don't think I can go back to Hong Kong anyway. So it's really about the person I'm meeting with. For some people, they have to go back to Hong Kong. These people, they're more vulnerable to the surveillance cameras. I PET's vurdering skelner de mellem, om kameraerne er på åbne eller lukkede netværk. De vurderer, at risikoen for, at uvedkommende får adgang er størst, hvis kameraerne er på et åbent netværk, og minimal, hvis det er på et lukket netværk. Jeg synes altid, der er grund til bekymring med ting, man sætter på nettet. Både fordi der kan være bagdøre, der ligesom er lagt ind fra producentens side, men også fordi der kan være sårbarheder, som andre kan udnytte. No mature organization with a sophisticated IT security program would say, we have a firewall and that makes us secure. It's just not enough. Hikvision skriver til os, at de følger alle gældende databeskyttelseslove, regler og normer i Danmark. Der er aldrig blevet fremlagt beviser noget sted i verden, der viser, at Hikvision-produkter er blevet brugt til spionage. Dahua skriver, at de ikke har adgang til personlige brugerdata, og at cybersikkerhed er en fælles udfordring for industrien, og der bliver nogle gange opdaget sårbarheder i produkter. Så jeg er helt fejl, hvis jeg siger, at opmærksomheden for kvantecomputer er ret intens i dag. Det må man sige. Det er den større nu, end den nogensinde har været før. Du kan se, hvad hypen om kvantecomputere går ud på i vores video her.